tilbage til 0. Du bare tryk på 0 dernede. Spacebar, så kører den. Ja, det skal du bare lige huske. Stop det. Ja, ja. Nu kan du prøve at gå op og markere den der. Bare markere. Når den Det var jo den der, så skulle vi bare skrue lidt op for det. Det var sådan her omkring, var det ikke det? Jo. Men med, måske lad den køre imens. Sådan, det er fedt, mand. Den der amazing, den er ikke lidt god. Den kan man, den er... Kan vi sætte den? Ja. Vi kan også putte den på en gang.